I har lige samlet en bear trap op eller hvad? Ja. Nå, jeg fandt nice. Bear trap i vinduet. Nå, i vinduet. Det der vindue, vi ikke har. Det gør jeg tit på en daglig basis. Jeg kigger lige, hvad fanden der var en bjørnefælde. Hvem har smidt den der? Det er da pussy det. Mor, hvad fanden laver du? Ja, nok, fuglen, der begynder at genere inden. Ja, den træder af, de flyver lige roden hele tiden. Ja, og den er lige sådan faldet ned, så bang! Og... Var det en bear trap, eller nogen, der skød? Det er faktisk ikke. Det spørger jeg også tit min mor om, når det hele er uheldigvis. Aktiverer den. Hvad? Du har aktiveret mit trap kort. Jeg satte nyt der i. Jeg satte det, vi har sat ny kode i, bare åbne døren, altså. Men hvad er den nye kode? Jeg kunne bare høre den. Det var bare, du så stille sådan, og kiggede ned sådan, og så gik du videre. Og så er jeg lige ved at skaffe alt det her fucking mad til jer.